Godmorgen, Hans. Godmorgen. Nu kan jeg jo forstå, at I, der kalder jer de kolde tændrør, skal på tur. Det skal vi. Hvor mange gange har I kørt fjort rundt? Ja, det er jo 6. gang i år. Er det det? Ja, det er. Første år, der var vi 24, og så er det stille og roligt vokset op, og nu her i dag, der er der 101 tilmeldte. Er det det? Og med mindre der er nogen, der får kolde fødder, selvom vi har kolde tændrør, så, så håber vi, at vi gennemfører turen. Ja. Ja. Man kan jo i hvert fald sige, at det er rigtig flot, at I er vokset på de 6 år fra 24 og så til over 100. Ja, det vil sige ja til. Ja. Vi har jo en speciel hobby med vores gode gamle knatter. Ja, det er jeg ikke et øjeblik i tvivl om. Nej. Det er jo helt fantastisk, at I formår at holde liv i de gamle køretøjer. Det er jo en drengedrøm, som vi er ikke glad for at lade dø, så den har vi planer om at holde liv i. Og det er jo skønt at se, når vores interesse spreder sig som ringe i vand, og det, og det så ligesom, kan man sige, ligesom tror jeg så til alle, og de siger, at vi er mange, der har den fælles interesse, som vi samles her en gang om året til. Ja. Den første lørdag i september, det har vi gjort hver år, det bliver vi ved med lidt endnu. Ja. Det er en fantastisk tradition, og jeg kan jo kun sige, at jeg er fuld af beundring og respekt for, at I gider. For det er jo ikke noget, man bare lige gør med veteranknallerter. Nej, det er det ikke. Det kræver en lille indsats. Det er der, der gør alt her i livet, man har lidt ud af jo. Ja, men det er vi ikke spor uenige om, men lige specielt på det område, der er det jo fantastisk at se, så flot og velholdt de faktisk er. De er jo mange af dem, der er blevet bygget op, så de egentlig er finere end dengang, man kunne købe dem på fabrik. De er jo været skilt af i atomer, og mange af dem er blevet sandblæst og metalliseret og lakket op hos autolakerer af et format, der ligesom er meget bedre, end det var dengang, hvor vi kunne købe dem for ny. Ja. Altså, vi er jo begge to sådan på drenge, der godt kan huske. Det må vi sige, at vi kørte, ja. Du ved, på gamle knallerter. Mm. Ikke så noget fint noget som i dag, de her scooter, men det var rigtig gammeldags knallerter. Vardexi, Express, Skylon, NSU, Kvickly og hvad de ellers hed, alle sammen på støv. Fantastiske knallerter. Det er bare for, ja, og det er det stadigvæk. Det er det. Det er stadigvæk. Ja. Det var jo en kæmpe oplevelse, ja. Tilbage i 1966, da jeg som 16-årig købte min Puk. Ja. Og det var jo en dreng, der var stolt, så det gjorde til en ting, og tænkte sig at sætte sig på sådan en fin en. Det kan du bilde mig ind. Den har fulgt mig trofast op igennem hele min lærtid og kørt mig til arbejde. Nej, det er så desværre helt den samme. Nå, okay. Men det er stadigvæk en Puk? Det er stadigvæk samme model. Ja, okay. Ja. Okay. Og det var jo et stort arbejde at finde den igen, efter den ligesom var blevet solgt som 18 år, solgte jeg den i 68, ja. Og min model var kun i Danmark i 2 år, og derfor var der jo så mange af dem, så nej, den har været svær at finde. Ja, ja. Javel, men det er der også rigtig mange andre ud der, hvis man går en tur ud og kigger, når regnen den lægger sig lidt til, så er der rigtig mange andre møg sjældne knaller der, som er godt fantastisk. Jeg glæder mig til at se dem, fordi jeg tilhører en generation, der næsten fik lov til at vokse op med knallerten. Fordi de første knaller, der kom, det var jo de gamle første
Først var der jo røvskoberen, som den jo kaldte, den gamle, de sælger. Sådan en har jeg nu aldrig haft. Okay. Men den første knald, jeg havde, det var jo en Skylon med den flade tank. Ja, det var jo fantastisk. Det var en helt, helt speciel knald, altså. Det må man sige. Men det var jo utrolig simpelt i en sopbygning. Åh jo, det er sådan set det mest simple, det er det bedste. Ja. Jo mere sofistikeret det bliver, desto værre bliver det. Mere bliver der holdt ved lige på. Ja, det er rigtigt. Men jeg siger dig rigtig mange tak for ordet. Ja, og rigtig god lørdag. Ja, men tak, og vi håber, at vi i fællesskab får en god dag ud af. Det skal vi forsøge på. Det gør vi. Ja, prøv lige igen. Godmorgen. Godmorgen. Nu kan jeg jo se, at du er blandt en af de her yngste, der er med ja. På det her fantastiske arrangement. Ja. Og du skal med på den her tur rundt om Ringkøbing Fjord. Hvad det tænker du om det? Jamen, det har jeg egentlig glædet mig til. Siden 2007 har jeg sådan begyndt at køre, eller ikke køre knallerter, men haft en interesse for knallerter, fordi min far, han vandt en knallert via Puk-klub der. Og så smed det ligesom af på mig, og så efter nogle år, der begyndte jeg selv at køre med, og den her tur har jeg været med på rigtig mange gange. Så det er jo bare en tradition for mig nu at være med på den. Okay. Hvad type knallert kører du på? Jeg kører på en Puk Maxi. Ja, det er jo en fantastisk knallert. Det er det, ja, den er dejlig. Ja, og den er så enkelt i dens måde at fungere på. Det er den, så ja. Så den passer lige til sådan en pige som dig. Det gør den, ja. Den er rigtig nem. Ja. Så du glæder dig til turen? Det gør jeg, ja. Det er lidt ærgerligt med vejret, at det regner sådan, men vi skal nok få en god dag ud af det alligevel, tror jeg. Ja. Jeg vil kun ønske dig rigtig held og lykke, og mange tak, fordi jeg måtte forstyrre dig. Jamen, det var så lidt. Tak for det. Ja, velkommen. Vi kører ordentligt, og ingen overhaler løbslæren. Så det er muligt for os at få de tre piger herud, kan vi det? Leila og Lone og Katrin. Så har jeg lige en indskudt bemærkning. Der vil være nogen, der kører op forbi jer for at komme op bag ved kendet. Det er for at holde ved det kryds, vi kommer til. Den vej, hvor vedkommende holder, den vej skal. Godt. Har vi Katrin? Ja. Ja. Og så hør her, det er jo chefen, og så er det... og Katrin, hun har tilladt sig at køre op og hente mormor, hun skal se, hvad vi kører alle sammen her. Men uden vores piger, så er det her aldrig gået, så vi er lige sammen med mig lige... Det er også ud som om, du laver noget, så du er rødmæssende.